Pindkode er 2. Jeg har en fucking fest. Det skal man fucking pist. Nej, det er godt. Prøv lidt til mig. Jeg er skaler på 1 til Breivik, og fuld er du. Skaler på 1 til Breivik. Og Breivik. 1 til Breivik, okay. Jeg er tydeligvis den mest go på den der homo der. Du er så lidt skubbet mig væk, så jeg var sådan... Skål, drenge! Bajer. Ej, hvor er det fedt. Vi kører den ind med penis på. Vi kører den ind med penis. Så nogen som os har jeg brug for en penis. Og den penis har jeg tænkt skulle være dig.